Så vi har om evolution og slægtsanalyse, og her har vi et formål. Ja, så vores formål det er at undersøge, hvilke af den afrikanske elefant, den asiatiske elefant og mammuten, som er tættest beslægtet. Ja. Yeah. Og så i forhold til lidt teori, kan man ligesom undersøge slægtskab mellem forskellige arter og individer ved at kigge på mitokondrie-DNA'et. Og det her mitokondrie-DNA, det er særligt godt til slægtskabsanalyse af 2 grunde. Og det ene er, at det muterer op til 10 gange hurtigere end kerne-DNA, hvilket gør, at der vil være sket en del flere mutationer, altså ændringer i mitokondrie-DNA'et end i kerne-DNA'et, hvilket gør, at man nemmere kan skelne og se forskelligheder mellem 2 arter. Og den anden grund er, at mitokondrie-DNA, det får man kun fra moren. Så der sker altså ikke ændringer, eller det forandres kun ved mutationer, og ikke sådan ved yderligere sådan kønnet formering. Ja, og så er der også en anden måde, hvor man kan lave slægtskabsanalyse, og det er en mere moderne måde, som kaldes DNA-hybridisering, hvor man i nutiden kigger på DNA og basesekvenser i forhold til den gang, hvor man bare kiggede på knogleopbygning for at se, hvor tæt beslægtede arter er. Og den metode, den går så ud på, at man har de her forskellige basepar i et DNA, og de er bundet sammen af de her hydrogenbindinger, som man kan se her. Men hvis man opvarmer det, så brydes de her hydrogenbindinger, og så kan man altså sætte et enkeltstrenget DNA-molekyle sammen med et enkeltstrenget DNA-molekyle fra en anden art. Og så de steder, hvor at baserne de passer sammen, der vil de ligesom ved afkøling dannes hydrogenbindinger igen. Og derfor kan man se, hvor tæt beslægtede 2 arter er ved at se tiden, det tager at opvarme det igen. Så derfor er det en smeltepunktsændring på 1,1 grad, det svarer til 1% forskel i nukleotidssekvenser mellem 2 arter. Så ja, altså i blandet DNA, så er der også færre hydrogenbindinger, der holder DNA'et sammen, og derfor er smeltepunktet også lavere ved det. Og så har vi her nede en model af stamtræer, hvor vi kan se, at det bliver mere og mere specifikt, hvor vi har riget, som er dyr, og så 2 forskellige rækker, klasser, ordner, og så til sidst arter. Så kan man se, hvor tæt beslægtet de er. Ja, så man kan bruge stamtræer til at ligesom opdele dyr i deres, altså i forhold til deres slægtskab, og så i forhold til deres stamfædre, hvor de kommer fra. For eksempel så kan man se, at alle i det her stamtræ, de stammer fra ride dyr, og så bliver det så mere og mere specifikt, jo længere ud man kommer i stamtræet. Ja, så vi kunne så tælle mutationerne mellem de her 3 arter af elefanter og finde ud af, hvor mange forskellige mutationer de havde, og dermed hvilke af de 3, der var en eller tættest beslægtet. Så vi kunne så ud fra det opstille et stamtræ, hvor man så kan se, at den asiatiske elefant er tættest beslægtet med mammuten. Ja, og så som sagt, så har vi gjort det ved at kigge på mutationerne inde på det her program, og der fik vi altså også programmet til at udregne, hvor mange procent DNA de har til fælles, og det har vi skrevet heroppe i boksen, at den afrikanske og asiatiske elefant har 94,7% samme DNA, afrikansk og mammut har 94,7 også, og så den, der er tættest på, det er altså den asiatiske og mammuten med 95,2%. Så det er altså en lille smule tættere. Ja, så er vi gået i gang med spørgsmålene til øvelserne, og spørgsmål 1, det går ud på, hvad er den mest hyppige mutation? Og der har vi sagt, at den mest hyppige mutation, det gjorde vi ved at tælle de 20 første mutationer. Det er mellem T og C,
og en anden meget hyppigere mellem G og A. Og det har vi ligesom sagt er fordi, at deres strukturelle opbygning, den minder meget om hinanden. Så derfor, hvis der sker mutationer, så bliver det let til den anden base. Og det kan Maria forklare lidt mere. Ja, altså hvis man nu kigger på tymin og cytosin, så kan man se, at de er begge to en seksledet ring. Og de har også begge to nogle aminogrupper. Kan vi se her. Og ja, derfor så er de meget ens, og de vil derfor tendere til at mutere til hinanden. Også herover så kan man se, at de også begge to har en aminogruppe, plus de begge to har den her seksledede ring og den her femledede ring på. Og derfor minder de også meget om hinanden i deres kemiske struktur. Ja. Ja, det næste spørgsmål handler om, hvorfor forholdet eller slægtskabet mellem elefanterne og mammuten var diskuteret i så lang tid, altså gennem tiden. Og det har jo været fordi, at man altså senere hen kun har brugt sammenlignende anatomi, som det hedder, til at lave slægtskabsanalyse. Og det går bare ud på, at man kigger på forskellige arters knogler, og ud fra det, og opbygninger ud fra det, ligesom afgør, hvor tæt beslægtet de er. Og man har altså ikke kunne sådan se på deres DNA, altså tjekke deres DNA og rent faktisk undersøge, hvor tæt beslægtet de er ud fra DNA. Og man har derfor været meget usikker omkring, hvor beslægtet de overhovedet er. Ja, men i dag har vi så moderne slægtskabsanalyser, og vi kan derfor få et mere præcist billede af, hvor tæt beslægtede forskellige arter er. Og det kan vi så se på modellen herover, at det rigtige svar det er C, at den asiatiske og mammuten den er tættest beslægtet. Ja, og det var så også til det andet spørgsmål. Ja. Ja, så videre til eksamensspørgsmålene. Så det første eksamensspørgsmål, der skulle vi angive antallet af forskellige basepositioner mellem blåhval og de øvrige pattedyr i figur 2. Og vi skulle så anvende det her skema, som vi har her. Så det vi gjorde, det var, at vi sammenlignede hver af de her forskellige arters basesekvenser med blåhvalens basesekvenser, og så talte vi så, hvor mange forskelle der var i basesekvenserne, og skrev det så ind i det her skema, som man kan se herover. Det så de resultater, vi har fået. Så vi har altså fundet resultaterne for slægtskab med blåhval, og der kan vi se, at flodhesten det er den, der har mindst mutationer i basesekvenserne, og ringsælen det er den med flest. Så det er altså flodhesten, der er tættest beslægtet, og ringsælen, der er ringsæl og kænguru, der er længst væk fra blåhval. Ja. Så næste spørgsmål, der skulle vi forklare blåhvalens placering i stamtræet i figur 3, det er så det, vi ser her på skærmen. Og vi skulle så også inddrage figur 2, altså skemaet for tidligere i vores forklaring. Så ja, først og fremmest så et stamtræ, det repræsenterer ligesom nogle forgreninger, hvor at forgreningspunktet, altså det her, det repræsenterer en fælles stamfar for de to arter, som adskilles ved det her forgreningspunkt. Ja. Ja, og som man kan se, så stemmer stamtræet her overens med vores skema, som vi har lavet, hvor man kan se, at der er mellem blåhvalen og kænguruen, der er, hvor mange er der? 9. Der er 9 her basemutationer, og det er der altså også ved ringsælen. Og her kan man se, at kænguruen, den har kun én fælles stamfar ned til blåhvalen, og ringsælen, den ligger også helt nederst og har kun 2 fælles stamfædre. Hvorimod sådan noget som flodhesten ligger meget tættere på blåhvalen, og det kunne vi også se ud fra skemaet her, hvor at den kun har 5 basemutationer. Ja. Ja, så spørgsmål 3, det var, vurder ud fra figur 3, om tilpasning til livet i vand er opstået en eller flere gange, og vi skulle så begrunde vores svar. Og ja, man kan se her, at hvis vi kigger på den første stamfar, så er nogle af hans art gået op og blevet til landdyr i form af en kænguru, og nogle er så gået ned i vandet og blevet til ringsæler. Så det var en, der har tilpasset sig livet i havet. Så er der så også nogen, der er gået videre og har udviklet sig til endnu flere landdyr, altså næsehorn og zebra.
Så er der så også nogle af stamfaren hertil, der er gået halvt ned i vandet, som flodhesten, som både lever i vand og i havet. Men der er så også nogle af den her stamfar, som er gået helt ned i vandet og er blevet til blåhval. Så ja, tilpasningen til livet i havet er sket 2 gange.